Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en gang af Lorteting. Eller, ja, sidste gang lavede vi en lorte-apps, men den her gang, der lavede vi en lorte-hjemmesider. Det går bare ud på, at Oliver, han har fundet 10 lorte-hjemmesider, som jeg skal prøve at kigge igennem. Så det er egentlig bare 10 hjemmesider, der spilder dit liv. Lad os gå i gang. Den første, den er klar, den hedder Quick Draw. Ja. Hvad det går ud på, det er, at der er en AI, der skal gætte, hvad du tegner. Okay. Og du skal prøve at tegne det, den siger til dig i under 20, på under 20 sekunder. Okay, så jeg skal tegne en vinflaske. Wow. Jeg skal prøve at tegne en blazer nu. Ah. Nu skal jeg tegne en frø. Hey, hvordan fanden kender du? Nej, der er bare en kæmpe fod på den. Er det en frø? Jeg skal tegne skæg. Ej, det er nemlig nok. Jeg skal tegne en computer den her gang. Jeg fik 5 ud af 6. Ah, hvad folk har tegnet. Okay, det giver mening. Og der er nogen, der tegner rimelig godt. Det der, det er rimelig godt gået. Ja. Vi skal videre til næste. Så den næste. Ja. Den hedder Cat Bounce. Skal vi bare prøve, eller er det at forklare? Ja, hvis det ikke så meget at forklare, fordi det er uroligt. Stop. Hvor fanden blev den af? Make it rain. Kan man make it rain? Åh! Oh, der er ikke rigtig en det. Well. Den er virkelig, virkelig skrald. Den her, den går virkelig inden for 10 hjemmesider, der spiller dit liv. Ja. Videre til det næste. Den hedder Everyday I'm. Everyday I'm hustling. Oh, ja. Copyright! Det bliver copyright striket. Ja. Så vi lægger bare lige noget glad musik ind over. Nå, kæft, en skrald app. Videre til næste. Den her, den hedder Falling Falling. Falling Falling. Så det er det eneste, der sker. Ja. Yeah. Men den er også useless. Ja, det er den godt nok. Nu kom der lige pludselig lyd på. Videre til næste! Den hedder Pointer Point. Det går ud på, det er, når du placerer din mus et andet sted, så vil den finde et billede, hvor der er nogen, der peger på musen præcis, hvor den er. Okay. Så nice. Det er vildt nok. Og det er lige meget, hvor du gør det henne. Jeg synes, det var mega fed. Den var jeg nødt til at tage med. Altså, den er useless. Ja, det er den. Men altså, den er helt vildt fed. Der er en lille finger, der lige stikker op der. Spørgsmålet er, kan du vide, om der er et eller andet sted, hvor den ikke rammer? Det tror jeg ikke. Kommer fingeren lidt derovre. Ej, det synes jeg faktisk er ret imponerende. Ja, det er også derfor, jeg også har nødt til at have den her med. Kan vi bare hoppe videre til det næste? Yeah! Næste, den hedder Snap Bubbles. Det går ud på, at du skal poppe bubbleplast. Det er useless. Ja. Det kan man ikke bruge til så meget. Og du kan se nogle fede funktioner, den du kan fortælle en ven. Du kan også bare research it, så der kommer en ny ind. Det giver ikke samme følelse, som når man prøver rigtig bubbleplast. Det gælder ikke den rigtige lyd. Og forresten, hvis I prøver at se alle dem her, så ligger de nede i beskrivelsen. Videre til næste! Den næste, den hedder Patience is Virtue. Ah. Mm. Ah. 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 Jeg ved godt, hvad der sker nu. Jo. Ingenting. Ja. Yeah. Det er bogstaveligt talt en hjemmeside, hvor der bare står Loading, please wait. Og du kan dele den med dine venner hernede, og yeah. Du kan også dele den på Twitter og Facebook. Og yeah. Jeg synes, vi skal hoppe videre til næste. Ja, vi skal lige vente den. Ja. Du må lige vente. Ja. Næste, jeg ved, jeg kan ikke huske det. Det er ved at være nogle dage siden, jeg fandt den her. Den er faktisk fed. Det er faktisk et lille spil. Det er helt vildt fedt lavet. Nej tak. Men da jeg prøvede den, der var den anderledes. Nå. Da jeg prøvede den, der var der en dør her, der kunne jeg slukke for lys. Kan man trykke på noget, eller? Jeg skal lige prøve noget. Men det var helt anderledes med mig. Der var der en dør, og jeg kunne slukke for lyset og sådan noget. Det var da mærkeligt. Så virker den ikke engang? Det er en skam. Det ser altså meget spændende ud. Vi prøver bare at gå videre til næste ting så.
Den næste, den hedder Coke Pen. Den er fed. Så det er, at du laver tyngdekraft rundt omkring, og de der, det bliver så samlet til dem. Hvis du bliver med at trykke på den samme flere gange, bliver den større. Så det er sådan lidt ala sort hul. Ja. Det er meget fedt lavet. Helt vildt fedt. Det ligner som stjerner. Vi skal for mange gange. Det er så sygt. Prøv lige at starte ud med at bare sige 500 particles. Det ser så fedt ud. Det ser virkelig vanvittigt ud. Nice. Det skal også sige, at jeg fandt faktisk nogen, der var så urolig, jeg ikke engang gad have dem med. Det ligner det der fra Star Wars. Når man laver lightspeed. Ja, lige præcis. Det er virkelig, virkelig nice fundet på det her. Du kan faktisk lave former med tyngdekraft, fordi så får de... Men Olli, ja. Vi skal videre til det næste. Det skal vi da. Den næste, den hedder Staggering Beauty. Hvis det ikke er et billede af mig, så bliver jeg ked af det. Det er det. What? Jeg tror ikke, det bliver meget mere roligt. Fuldstændig ikke. Hva? Var det den sidste? Jeg har også nogle ekstra. Han har nogle ekstra! Den første ekstra, den hedder Partridge Get Lucky. Come right! Igen. Så det er en mand, der danser til sang, eller hvad? Ja. Til Get Lucky. Jamen, fantastisk. Det er det. Totalt urolig. Men den sidste ekstra ting her, der kan vi faktisk gå hen og finde enten det, vi har fundet, eller noget nyt. Den hedder The Useless Whip. Den tager dig ind på en tilfældig hjemmeside. Okay. Som er fuldstændig urolig. Come right! Come right! Åh ja, Endless Horse. Det kører bare for evigt. Ja. Random color. Jeg tror bare, du får en tilfældig farve på siden. Hvor op til sætten. Ja. Ej, hvor random. Vi tager en mere hen på Useless website. Fortæl mig noget mærkeligt. What? Du bruger et glas, der ligner pilleglas. Ja. Altså, en kaffekrus, der ligner pilleglas. Tak for det, Useless Button. Det er jeg super glad for, at jeg fik at vide. Jeg kan godt lide den Useless Button til, når jeg tager en ny Useless Button. Ja, virkelig. Det var sgu da meget sjovt. Jeg kan godt lide den med tyngdekraften. Ja, ja. Jeg kan også godt lide den der, hvor den peger. Ja, det er også sygt lavet. Det er også virkelig, virkelig godt lavet. At de alle sammen, de ligger nede i beskrivelsen, så der kan I gå ned og kigge. Ellers er der ikke så meget at sige. Tak fordi I så med den her video. Hvis I kunne lide den, så giv den et like. Og sig endelig til, hvis I gerne vil se noget mere af 10 ting, der spilder dit liv. Husk at følge os på Instagram. Og ellers er der ikke så meget at sige. Tak fordi I så med. Vel til næste gang så. Bye! Bye! Er det pølsehorn? Ja. Som en amerikansk corn dogs. What?